Hej YouTube. Hej Hej, YouTube. Ja, i dag vil vi vise jer noget af vores by, jeg har lavet i Minecraft. Så vi tager ud på en togtur, så I bedre kan se tingene. Og den her by, den viser vi sådan lidt til sidst, så nu skubber jeg lidt dig i gang. Så kommer jeg efter. Ej, nu kigger jeg ikke. Nej. Og jeg tager lige en anden togvogn, bare den kører. Så kører vi. Den her by vender vi tilbage til. Den der anden togvogn, den standser det hele. Ja, Ja, det kommer man til. det er sgu lige meget. Det går nok, du. Går nok. Nå. Som vi kan se, det der glas derude, det er... Og den her mur der, det er vores arena. Så den viser vi også senere. Den kommer vi til. Der er vi i gang med at bygge en borg derovre. Sådan lidt forskelligt. Og vi søger... Jeg er ked af, at den uploader så langsomt, men jeg ved ikke, det er kun, når jeg filmer den gør det. Men vi søger nogen på vores server, så der kommer ind og spille, som laver en ansøgning til vores YouTube-profil. Det vil sige, I skal skrive ind til, vores YouTube-profil. Privat. Ja, privat, præcis. Og vi har skrevet ned i beskrivelsen, hvad I skal skrive til, så vi kræver. Så vi kræver af jer. Og nu er slået til en krav. Ja, præcis. Nå, Husk dagens så skal vi spørgsmål. ud over byen igen. Og jeg har dagens spørgsmål. Det kan du lov at sige, Tobias. Ah, Dagens spørgsmål er, herhen i Spawn, der har vi lavet være med at bruge nogle skinner, men hvorfor har vi lavet være med det? Se på min skærm nu. Flyver jeg. Hvorfor har vi ladet være med at sætte skinner der? Det er dagens spørgsmål. Og I kan svare, der behøves ikke skrive privat til os. Der kan I bare skrive i selve vores kommentar. Eller hvis I kommer ind på serveren og spiller. Præcis, den her video der bare tryk til kommer ind, så kan I, ja. Så kan I jo bare sige det til os herinde. Og vi snakker af Skype altid, så hvis I er med på Skype, så får I vel også vores Skype, så kan I bare adde os. Og grunden til at der er så meget vand derovre, det er fordi der har været noget der ikke skulle være der. Så det er vi blevet nødt til, og det kan vi ikke bare fjerne sådan lige, så vi fandt ud af, at ikke igen. Tryk på den der knap. Tryk på knappen. Højre klik. Nå, jeg kører videre. Nej. Jeg skubber dig afsted. Kør! Jeg tror, der er zombier hernede. Ja, men jeg har mit svær på, jeg er svær på. Nej, jeg er død. Hvordan kan du dø? Zombier. Fuck, ja. Bør køre den tilbage, mand. Ej, men så kører jeg op ad bakken. Hvad fanden er det for noget? Det er sindssygt. Det er kun lige her, den fucker med os. Så lige den ting. Jeg kan ikke tage det. Den... Nå, jo, jeg kan ikke gøre noget. Så tog jeg lidt en spørgsmål. Så nu tager jeg tog rundt. Hvad fanden? Det virker sgu ikke så? Nå, det fikser vi. Forsvandt. Nå. Ja. Skal vi vise... Okay, jeg kan lige gå tilbage herover, hvis I ikke lige helt forstod det med spørgsmålet. Man kommer derop fra, man kan lige til skinnerne og flyver herned. Så skal I forklare os hvorfor. Eller, det er spørgsmålet. Jeg skal også forklare os mig det. Eller nogen af os andre. Hvorfor er vi ikke har lavet skinner ned mig der? Og den der tættest på vinder noget, hvis nu I kommer ind på serveren. Altså hvis nu I skriver en whitelist der, så I gætter rigtigt på spørgsmålet. Eller hvis I er tæt på at gætte, eller den tætteste, så vinder I en præmie. Og vi har ikke fået nogen, jeg kan lige komme tilbage til det spørgsmål, for vi lavede den sidste video. Vores ven Tobias, han gættede spørgsmålet. Og du må faktisk godt tage tingene heroppe. Fucking creeper. Sindssygt. Prøv at lade mig springe. Lad nu være med at springe. Nå, fuck det. Fik jeg. Tobias han gætter rigtigt på spørgsmålet, og han er her også kommet ind på serveren her. I dag. Og han fandt ud af, at der var en chest bag det der. Eller hvad fanden, jeg kan ikke huske, hvad fanden det hedder. Kirken. Ja, bag kirken, så var der en hemmelig dør. Der er ting derinde, og du må faktisk godt tage tingene derinde. Sygt nok. Så vender vi tilbage til det. Sådan der. Nå.
Så vil jeg vise noget med vores brutale spawn. Vi har fået lavet et sted, jeg vil sige, jeg vil synes det var fedest, at vi kom langt væk fra spawn og bygget. Så der er ikke noget, vi kunne finde en ting. Jeg vil synes det er fedt at have et sted. Jeg gider ikke vise mine ting frem. Jeg var sådan her. Så er nogen kommet ned i min hule og sådan noget. Det vil jeg helst have på mig selv. Så til dem der synes det, som jeg er helt enig med, så har vi lavet en portal der går til helvede. Og for den portal til survival land vil jeg kalde det. Så nu vil jeg lige tage portalen her. Og jeg havde det. Den smadrer bare alle ting. Den er under, sådan er det. Og glasset gik bare lige i stykker. Welcome to survival. Og jeg håber ikke den går mig lige fikse det, der var lavet ud af noget andet. Nå, så er vi til survival. Ja, velkommen til survival, har jeg skrevet et skilt på. Det vil jeg så bare sige, men det er bare survival stedet. I kan ikke komme op på brønden. Jeg dør. Men altså, hvis I gerne vil bygge noget tættere på spawn, så må I gerne det. I behøver ikke at gå her. Præcis, lige præcis. Så alle portaler, vi kommer til nok til at lave nogle flere portaler, men vi laver en instant. Det glæder jeg mig til, jeg tror faktisk vi starter på den i aften. Jeg har tænkt mig at gøre det i hvert fald. Og så bliver det sådan, at man kommer igennem bosser, og man får gear. Og hver gang man dræber en boss, så kommer der en kiste. Og kisten kan man ikke bare gå over og loot. Så det handler om at overvinde en zombie spawner. Men det vender vi tilbage til, når den er lavet. Så nu er vi lige tilbage til byen og vise vores arena. Og så tror jeg, det er det. Så send os en whitelist ansøgning. Eller giv pil op for videoen. Eller en mod os. Eller hvad nu man siger. Invite. Ja. Vi kræver mest bare, at du er en seriøs spiller. Og du kan finde ud af at spille survival. Og vi spiller, hvor mange spiller vi her? Mig. Jeg tror vi spiller Det er sådan cirka 5 til 6 spillere. 6 spillere. Og ja. Og det er 25 slots, ikke? Jo, 25 slots præcis. Vi har været på 100, men jeg tror vi satte det lige ned. Fordi at megabyte-pladsen, det skulle lige hænge sammen lidt. Det er faktisk vores første hus. Men vi kan altid sætte den op igen. Det er faktisk vores første hus, vi lavede derinde. Ja, for så har vi lavet vores egen mark. Jeg tror også, vi gør så det der hus derinde, det bare er, jeg ved faktisk ikke, et soveplads. Der er ikke rigtig noget derinde. Vi kan lave det til et hotel måske. Det kan vi faktisk godt, jo. Ud af jord. Ja, det er mig, der sætter det der bambus. Jeg ved ikke lige, hvad så gør jeg. Det havde så meget af det, så. Det skulle bare sættes. Sukkerrør. Præcis. Så kan man lave sukker ud af det. Jeg ved faktisk ikke, om man kan lave få mere ud af sukker. Man kan lave kager, tror jeg. Ikke lavet penge, jeg har lavet kager. Lige præcis. Jeg tror bare, det er det sidste, vi viser, og så siger vi farvel. Og så dræber du konen, og har ikke gjort noget. Jeg hjælper lige. Mit kød, mand. Eat. Hvad står der på ryggen? Epic? E-P-I-C? På hvem? På din ryg? Fuck et sygt skin, Lukas har lavet, mand. Det tror jeg, vi alle sammen skal bære, mand. Jeg skal da i hvert fald have det på. Jeg skal lige snakke med Lukas i dag. Jeg kan jo ikke se det, mand. Jeg er for en grim. Jeg er sådan en blå, mand. 2 gange. Ja, ja, det har jeg gjort. Vi ved ikke, hvordan helt sygt, vi ved ikke lige, hvordan vi skal have vores rene se ud, men størrelsen er fint nok. Og så har vi lavet, vi har nok holdt farver eller noget. Vi er ikke helt færdige, 100% færdige herinde. Og jeg har lavet en hemmelig ting, hvis I finder den, men I skal ikke svare det. Nej, men jeg synes, vi skal vente til næste video med at vente den hemmelige ting. Ja. Nå. Jeg tror bare, det var det. Skal vi sige farvel? Ja. Hej YouTube. Håber, jeg sender en ansøgning til os. Hej YouTube.